Ja, i dag der skal vi arbejde med at prøve at lave skravering på computeren. Det kræver, at vi finder et tegneprogram, der kan arbejde i lag. Så det første vi gør, det er, at vi går ind på Google og søger efter det program, der hedder Muro. Klik ind på en hjemmeside, der hedder DeviantArt. Ja, min den lukker frem her, men ellers så skulle vi kunne søge på det. Sådan her. Når vi er inde på det her tegneprogram, så skal vi arbejde på samme måde, som vi har gjort, når vi arbejder med papir. Det vil sige, at vi først skal have lavet et lag med nogle farver på. Der skal vi så arbejde med det lag herovre. Det kan vi så gå ind i det lag, der hedder Background. Jeg markerer det herovre, så er det lag, og kun det lag, vi tegner i. Så kan man gå herover og vælge nogle farver. Den her pil her, der kan vi vælge tone. Det kunne være vælge lyserød. Så det skal være en smule lyser. Her der kan jeg se, hvad farver den farve med. Og så har jeg valgt penslen herovre. Lige nu så tager jeg en ret tynd streg, så det kommer til at tage lang tid. Jeg kan skrue op for tykkelsen på den her. Således at jeg kan gøre sådan her. Så kan jeg synes, jeg vil have lidt gul farve herude, som den næste. Jeg tror, jeg skal bruge den gule lidt mere, så jeg snyder og tager den her. Og en gang til herovre. Så vil jeg gerne have noget grøn. Jeg synes stadig, det tager lang tid, så jeg prøver at tage den helt store pensel her. Sådan her, så går vi på den lidt hurtigere. Jeg vil gerne have lidt lyseblå. Sådan her. Så kan jeg lyseblå her. Pink igen. Så man kan sige, hvis man øver sig og gør sådan hyggeligt, så kan man måske gøre de her streger baggrunden lidt mere lige. Ja, nu tror jeg, det her er godt nok til at starte med et tællebølge. Det tror jeg kan se meget pænt ud. Sådan der. Nu har jeg valgt de farver her. Så kan jeg gå ind i det forreste lag. Så tegner jeg kun på det her lag. Så kommer vi tilbage til det, jeg snakker om med glasruderne. Der kan jeg så vælge at male det helt sort til at starte med. Sådan der, så er hele laget malet sort. Hvis man går herover og arbejder med lagene, så kan man simpelthen slukke for det her lag. Det kan jeg ikke se længere. Nu kan jeg se det igen. Når jeg så er på det her lag, så den måde jeg skriver på, det er jeg via viskeladeren her. Og igen, så kan jeg styre på size, på størrelsen, softness, det var blevet kanterne her. Men her, der kan vi så prøve at skrive en tegning. Jeg tænker, det kunne være sjovt at prøve at lave en smiley, så jeg gør sådan der. Jeg synes, at den skal have en mund. Sådan der. Måske lidt syde munden sammen. Dejlige store øjne, sådan set bliver lidt måske sådan lidt hyggeligt. Lille væsen her. Måske lige uhyggeligt nok. Så jeg tror, at vi prøver at gøre ham lidt sød, og give ham et par fødder. Ja. Så bruger jeg bare musen her til at... det skulle ikke have noget med. Der er musen på der. Og så måske lige sige, at jeg kan bruge fodboldhænder. Måske sådan en glædehånd herovre. Sådan der. Og så får vi helt graveringseffekten. Det kunne også godt være, at jeg har lyst til at lave en blomst herovre. Så laver en sol op i hjørnet. Den ene så er det præcis på samme måde, som når vi har arbejdet med skravering på papir. Det der måske er lidt sjovt ved computeren, det er, at vi så kan se og sige, at jeg synes måske, at farven ikke lige passer til det, jeg ville. Så jeg kan gå ind og så gå til baggrundslaget og slukke der. Nu tegner jeg så baggrunden igen, og så kan jeg så vælge at sige, at jeg synes måske, at jeg skulle have nogle lidt mørkere farver, den her tegning skulle have. Det måske blive lidt for lys. Sådan der så. Lidt frem på den på. Det visker jeg stadig, jeg skal vende penslen. Lidt frem på den blå pensel. Sådan der. Jeg synes måske, hvis jeg var blå. Det er nok lidt tjuske her. Jeg kan godt have lidt lyseblå ind i det. Så der er så måske lidt rødt til sidst. Sådan der. Så kan vi prøve at gå op og se, hvordan ser det så ud i pludselig. Så får jeg tegninger, jeg kan sådan arbejde lidt med at give nogle forskellige farver i baggrunden. Ideen er som sagt, at vi arbejder med nogle lag herovre. Jeg synes godt, man kan beskrive det som nogle glasplader, hvor vi starter med at male på en plade, der ligger nederst. Så kan man så på pladen ovenover farve sort, og så bagefter på viskelader til at få en skraveringseffekt. Inde på viskelader, der kan man så også arbejde med størrelsen, og man kan måske også godt skrue lidt op for softness her, så det får lidt bløde kanter, det viskelader, man arbejder med. Og
Ja. Sådan arbejder man med skravering på computeren. Jeg ved godt, det gik lidt stærkt med gennemgangen, men vi kan jo prøve at stoppe og høre den en gang til.